Funk er på folkemøde her, hvor vi har et telt, som vi deler med Refugees Welcome og Trampolinhuset. Der sker rigtig meget i telt, det her er en masse events, og blandt andet har vi også en asyllabyrint, hvor der har været en masse mennesker igennem og har fået enten asyl eller afslag. Jeg hører ting til her, hvor du kan høre deres historie. Og det går rimelig godt. Og de synes, de fleste, det er sjovt. Og de får sådan en lille indblik på, hvordan det er at være flygtning. Og der er så mange, men indtil videre er der kun en, der har fået asyl. Det er ikke så godt. Jeg fik ikke asyl. Jeg blev også afvist. Jeg fik asyl. Jeg havde lavet mine lektier. Ja, altså der er ikke nogen tvivl om, at der er så meget, man ikke ved, og som man ikke kan forholde sig til. Og jeg tænker, at når man kommer som flygtning, så er det endnu sværere. Så der kom der lidt ind på videnskontoen der. Byder jer velkommen indenfor her. Og det er jo sådan, at jeg hedder Kjeld. I er jo selvfølgelig nok i tvivl om, hvem I borgmesteren og hvem I Kjeld Frøstemøje. Men det er mig, der er Kjeld Frøstemøje. Kav han I så på bømme.